Jeg forsker i øh, virus og immunsystemet. Virus det er nogle små mikroorganismer, som kan give sygdom, og immunsystemet det er så det svar, som kroppen giver på en infektion. Og jeg arbejder sådan i grænsefeltet mellem de to øh, kan man kalde forskningsfelter, hvordan reagerer immunsystemet på et virus, og hvordan undviger virus et immunrespons. Når man bliver inf inficeret med en mikroorganisme, i det her tilfælde virus, så skal kroppen finde ud af, at den er inficeret. Og det finder den ud af, ved at den har sådan nogle receptorer, som hele tiden leder rundt i kroppen, at der er der infektion. Og det vi forsker i, det er at finde de receptorer, som hele tiden leder rundt i kroppen, om der er infektion, og samtidig finde de dele på viruset, som de her receptorer genkender som fremmed. Det er det nye i det her, i det her forskningsfelt. Jeg synes, grundforskningsmæssigt er det vigtigt, at den her viden, den bliver man siger, genereret, den bliver gjort tilgængelig for forskere, og for menneskeheden som man siger det sådan, som sådan. Så derfor er det vigtigt. Men det er også vigtigt i relation til behandling af sygdomme, fordi hvis man vil blive bedre i stand til at behandle infektionssygdomme, så skal man vide, hvordan immunsystemet det genkender, man skal vide, hvordan virus man siger, undviger, undslipper immunresponset. Og hvis man har den viden, så er man bedre klædt på til at forstå en infektionssygdomme og dermed at behandle dem og også diagnostisere dem. Og en sidste ting kan være, at mange af de vacciner, vi bruger i dag, de er baseret på de principper, der ligger inden for det her forskningsfelt. Så mere viden på det område giver også mulighed for at lave bedre vacciner. Først og fremmest så er man selvfølgelig meget bæret over, at der er nogen, der har udvalgt en til at få den her pris. Det er klart. Det er næsten sådan en lille bytte smule siger, ærefrygt for at træde ind i en gruppe af, af siger, meget dygtige forårsager, der tidligere har fået den pris, øhm, og siger, med det ansvar, der, der, der følger. Fordi jeg er selvfølgelig godt klar over, at, at ud over æren, så følger også siger, forpligtelsen til at leve op til øh, at være prisen værdig. Så, så det er nok sådan de tanker, jeg fyldes med, når jeg, da jeg lige fandt ud af, at jeg havde fået den her pris.